Så nu har du, har du bagt pizza? Det er fra 83. Siden 83? Jeg begynder at være, når jeg er ung, meget ung, 16 år gammel. Ja, hvor lærte du? I Italien. Hvor henne? I Torino. Torino, okay. Roma-style eller Napoli-style? Nej, det er mere Napoli-style. Ja. Martin, hvad sælger du her? Jeg sælger gourmet hotdogs. Ja. Og det gør jeg, fordi at vi skal lære Danmark at spise hotdogs, der ikke er lavet af pølser til 2 kroner og brød til 1 krone. Og af dressinger, der aldrig har set skyggen af tomat eller syltet agurker, hvis det hedder remoulade eller ketchup. Så jeg laver vilde hotdogs i alle udformninger. Vi skifter fra dag til dag, så jeg kan stå og hygge mig og lave lige det, jeg har mest lyst til. Ja. Ideen var, at vi skulle lave en ny hver uge. Jeg kan ikke holde mig fra det. Hver gang jeg keder mig, så laver jeg en ny. Jeg tror, jeg er den første i Danmark, håber jeg, der har besluttet mig for at lave slider hotdogs. Ja. Sliders, vi kalder dem biters, fordi de bider lidt fra sig. Så man kan få dem i nogle mindre størrelser, så man kan komme hele menukortet igennem. Det er noget, jeg altid har haft lyst til at sige, det er, at man har lyst til at prøve en tasting-menu med hotdogs. Ja. Man har altid kun på fine restauranter få 12 retter i små udgaver, så man kan komme det hele igennem. Ja. Nu kan du det også med hotdogs. Det synes jeg var en tiltrængt. Det er en skidegod idé. Men du vil altid kunne få de store, hvis du enkeltvis vil plukke den, du bedst kan lide. Men som ny gæst, der vil jeg anbefale dig at tage min fynske makas med 3 små hotdogs, så du kommer igennem mit menukort. Hvad sælger du? Fish and chips. Helt klassisk britisk med æggesalt i stedet for vinegar. Forhold på fritternes brød og sådan en lysagtig dejnbagt i batter. Og så med en klassisk sauce til tart, som selvfølgelig er hjemmelavet. Hej. Fortæl mig lige, hvad er det, I sælger? Vi ser jo thailandske mad. Det er pad thai, det er mai Kenya. Eller hele værk, eller godt pad thai, det er en stik af nudler. Og normalt, hvis vi serverer med grejer, men vi laver også muligheder med kylling, og deres alt der lever på boner og tænding. Alt er håndlavet, ja. Alt er hjemmelavet. Ja, hjemme. Hvad hedder den her fagbrøds? Fagbrøds, ja. Vi har også 3 forskellige dumplings. Vi har wonton med svinekød og rejer, lavet på en æggenuddej, kogt i en hønsefond, hakgav med rejer og vandkastanjer, lavet på en dej af tapioca og rismel, siv mig er med svinekød og shiitake-svampe. Alle 3 dumplings bliver serveret med hjemmelavet sojasauce og chiliolie. Vi har hot wings, der er marineret natten over kernemælk, friteret, derefter glaseret i fermenteret sojabønne-paste med chili. Dampet asparagus i fermenteret sojabønne-sauce. Friteret sesamboller med sød bønnemasse i, som er dessert i dimsum-køkken. Dimsum betyder jo vel med hjertet. Tak for tapas eller brunch. Jamen, man kan få en pizzabrød, som vi har lavet med masser af kærlighed. Ja. Og der kan man få noget hjemmelavet hummus, man kan få lidt iceburger vendt med sumak, man kan få marinerede grøntsager, saltet grøntsager, saltet kål, couscous, feta, creme fraiche, der smager til ligesom hjemme hos mormor. Så det er sådan en mellemøstisk inspireret pizzabrød, vi laver. Ja. Og det, jeg synes, der gør vores produkt så unik, det er brødet og de krydderier, vi bruger til vores kød. At det giver en ekstra smag til det i hvert fald. Det er sådan, at vi pinser brød med smør, så de her små frøer i toppen, de bliver smørrestet, i stedet for de bliver bare brændte. Så det er de små detaljer der, som vi laver. En god pizzabrød med masser af kærlighed. Hej igen. Jeg kommer bare for at sige tak for mad. Velbekomme. Jeg synes, det var rigtig godt. Mange tak. Kan du huske, hvad det hedder? Kan du huske? Pignum bar. Hej hej. Hej. Har I noget Paul Bocuse-vin her? Ja da. Har I det? Ja. Ej, fantastisk. Ja.